Halløj, og velkommen til. I dag der var det meningen, at vi skulle spille med den her nye recycle-ting der. Våben, som sådan, man kan suge skud ind til. Eller hvis man bruger et skud, så kan man suge det ind, og så får man nogle nye. Det der dog var med det, det var, at vi spillede sådan cirka 4-5 games og sådan noget, for jeg havde ikke så meget tid, meget sent om natten, jeg skulle spille på arbejde. Vi fandt kun ét game faktisk. Halvanden, hvis man, ja. Men vi vandt en del games, og jeg havde nok mit bedste duo game i hvert fald i den her sæson. Det var ikke fordi jeg sådan fik vold mange, jeg fik okay med kills, men altså der er nok nogen af jer der har fået mange flere end det, men stadigvæk min pump, den gjorde bare ondt. Altså det var rigtig stor pumpskud, og jeg havde dog kun en lilla, så det havde set endnu bedre, hvis jeg havde en guld. Men det var et godt game, det var det. Så det var meningen, at vi skulle handle om de der, det må blive en anden gang, når vi finder nogle flere af dem. Vi har ikke lige tid til med i dag. Så ja, nu mit bedste duo game i denne sæson. Yes. Hvem fanden er det, jeg har på min venneliste, hed? Tismand på dåse. Hvad hedder han? Tismand på dåse. Det ved jeg ikke, man skal spille triv med ham. Eller sådan noget af navn. med tismand på dåse. Men det er... Det er mand med tre A'er. Åh. Oh. Okay, så det er med, du både det med to og med en, der var taget. Åbenbart. jeg havde lavet egentlig en Fortnite-account sådan rigtig early. Ja. Så jeg fortrød lidt, at jeg lavede den til Nufi Boy, for jeg tror sagtens, jeg kunne få Nufi. Det tror jeg også, du kunne. Det kan jeg ikke nu. Nej, det kan du ikke. Også en, der jeg kan huske for sådan en år siden eller sådan noget, så fik jeg ikke tabt en af mine videoer, at det var en eller anden, jeg ved ikke, hvor han var fra, men han var ikke dansk i hvert fald. Han kom til min kanal og skrev, you have stolen my name, eller sådan noget. Bruh. What? Så gik jeg ind og kiggede på hans kanal, så var det sådan, jeg tror han havde 200 subscribers eller et eller andet. Han lavet videoer i 2 år, eller sådan noget. Fucking 20. Mate. Det er også dårlig stil nu, for det er det der. Dårlig, jeg ikke lige ser, at han, han skal bruge det navn i fremtiden. Ja. Der er en, der lander ovenpå... Oven på, hvad hedder det, den der skærmen. Okay. Jeg kan ikke lage, man. Jeg lagger helvede. Åh nej, Nufi. Så jeg tager lige her på henter et våben. Du er simpelthen den største lama-freak, jeg kender. Jamen, så han lande på den også, og han vil conteste mig. Det er ham, der jeg kæmpede med. Nu lagde man. Ja, jeg fik ikke sådan. Alexander, kom igen. Jeg skred altså pickaxe-fighten. Pussy. Med vandmør. Wow, nu fisk noget, der kunne jeg aldrig nogensinde på. Hvordan kunne du gøre det? Jeg skulle bare bede det, fordi du gik ikke væk til at starte med. I should have just been with. Sådan noget kunne jeg aldrig finde på, nu. Yes. Ej, det kunne jeg ikke. Aldrig. Fordi det kunne godt ligne mig. Se nogen sige, der er nogen, så prøv at line et skud op, og så skyder du bare. Ja, det kunne det. Se dem. De løber ind. De har den der kanon der. En cracked. Ja, yeah, det gider du ikke sammen igen. Nå, nej. En er hvid. Fyllingen. Nej, det var ved. To måske. Nok. Men det virker nu. Han går cracked. Ang. He dead. Må jeg prøve den der? Ja. Yeah. Må jeg lige... Recycler. På en mini. Faktisk på to minis. Nej, jeg vil bare lige prøve at se, hvad det var for en. Men det er sådan en. Det er sådan en vind. Kan jeg lige prøve? Du skal nok finde tilbage. Ja, det er sådan en bladblæser. Nok godt. Så kan du skyde. Oh. Og så kan du suge... skulle du kunne suge... Så får du et skud af det der, hvis du suger sådan en ind, tror jeg. Already over that one. Okay. For helvede, der er vildsvin her. Helt fedt sjov. Sug det ind. Byggede du lige mod et vildsvin? Ja, men der er også nogen ude syd. Jeg klikker med den på et eller andet ting, for eksempel en busk eller en bænk eller et eller andet, så jamen, hvad er det for en slags skud? Altså, er det sådan, hvad hedder det, er det en shotgun? Er det en rifle? Det er en slags grenade launcher, som ikke springer på samme måde. Den skyder sådan en kugle afsted. Nå, og så springer den på impact eller hvad? Ja, det tror jeg. Nå, okay, jeg skød den ned i jorden før, man kan ikke skade sig selv med nummer. Der er lige at prøve. Er vi helt sikre på det? Ja. Jeg har lyst til at teste nu, for jeg var helt sikker. Man kan godt. Jeg skadede ikke mig selv, men jeg skulle så heller ikke... Jeg skulle lige en meter frem eller sådan noget. Jeg skulle måske lige have ventet med test. Jeg har et medkit. Okay, har du mere end et medkit? Nej.
så ved vi også det. Det når vi. Ja, ja. Never doubt. Men stadigvæk. Okay, er der ikke fall damage på det? Ikke hvis du kaster den team ind, nej. Okay. Altså, det er godt, fordi jeg synes lige, det var ikke skuffet nok. Nej, det er faktisk, det er nok. Det er nok. Så jeg baiter dig lige. Skal vi gå ned på stranden og tage et bål? Ja. Yeah. Faktisk med vores hjemmebane nu. Han er ikke god storm. Jo, jeg tror måske. Jeg så hans name tag lige før. Jamen helvede, han er jo ikke minus IQ altså. Ja, han er ikke big brain player i hvert fald. Han er nede ved lootet. Cracked. Jeg prøver lige at springe den bil. Hvad hvis jeg gør sådan der? Ej, det var antiklimatisk det der. Nej, det var det ikke. Ej, det var faktisk fint. Han tager også lidt en cracked villager. Han er død. Nice. Det er varmt, den anden. Han havde været deroppe, eller hvad? Jeg var en idiot. Hvad havde jeg set det? Jeg stod bare hardpeaked, så ja. Jeg har cracket ham. Er du den der? Han bruger den der igen. Ja. Han er uden ved zone. Han døde af fall. Jeg ramte ham med det. Han døde ikke af fall, han landede i vand. Han døde bare lige efter. Okay, den skader, den er i blå skader 74. Og du skal ikke ramme dem, du skal bare sådan, det er bare ligesom en nade, ikke? Ej, nade har bedre range. Jo, men den skal ikke være... Ej, det virker ikke som at man skal være lige på nødvendigvis. Jeg tror ikke, den er OP på nogen måde, fordi den var ikke strong mod bygninger overhovedet. Men det er meget rart at have en... Det er ikke en proximity. Ej, det er den var ikke strong mod bygninger, men den var... Er jo forfærdelig at spille mod. Den er jo lige så. Wait, er det en AI? Det er en AI. Det er sgu peber taxi. Nogle af de der navne der, ikke? Hvad er det gav med peber taxi? Jeg synes ikke, det er et godt navn, eller hvad? Jamen, hvordan er de kommet op med dem, altså? Randomnamegenerator.com, eller sådan noget, jeg ved ikke, om det er en ting, men... Ja, jamen, det er det. Men Det er nok det, vi er ude i. Jeg brugte det på et tidspunkt, da jeg skulle... Da jeg skulle gemme mig fra staten. Okay. Og det er en random navn, du fik, det var Nufi. Nufi Boy Hansen. Eller for mig, det var Hans Sebastian, nej, eller med Sebastian. Jo, og... Hans Sebastian Fridtjof. Ja, Fridtjof, ja. Hans Sebastian Blopper Fridtjof. Det var Blopper Fridtjof, ja, det var Blopper, jeg havde glemt. Jeg vidste godt, Fridtjof. Ja, det var ham, det var Maiden, der kom. Nej. Nå. Der er en guldskar, han har købt. Ej, ellers har han fået den, det ved jeg selvfølgelig ikke. Det kan også godt være. Jeg er ikke sikker på, hvorfor. Jeg har ikke hørt noget skud. Du har støv. Nu for vi skal have fundet en bladblæser. En bladlæser? Ja. Læser du ikke på blade? Som regel står der ikke noget på blade. Hvordan på, om det er sådan nogle naturblade, eller om det er sådan nogle magasinblade? Rigtigt. Carbon! Carbonic! Carbonic! Carbonic? Hvad hedder de der? Hvad hedder de der? Ionicles? Ja. Dem har vi mange af på loftet. Du er sikkert en lille nørd. Ja. Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg bare godt lide at bygge ting. Ligesom Lego. Jeg elsker at bygge Lego, men jeg hader sådan. Altså, så efter man lavede det, så sådan lidt. Ja. Så er det jo det. Så er du bare typen, der tænker, fuck, det ruder alligevel. Ja, ja, ja. 100. Så en cracked. En nok. Det var ham, der var cracked. Jeg ved ikke, hvor den er. Men den anden der var en nature. Jeg tror måske... Han er i busken, eller? Han lå her med. Stod. Har de en skrald launcher? Jeg mener en bladblæser. De har ikke nogen... Jeg har ikke nogen bladblæser. Du er bare en fucking gamer, mate. Jeg er en gamer, men jeg har ikke nogen bladblæser. Så. Spik skjulers. Eller bare et. Uno. Uno dos... Nej, det er... Nej. Uno dos spik skjulers. Uno big shieldos. Yes. Når det eneste man kan på spansk, det er at tælle til tre, så jeg tror, at det er sådan, hver sætning starter. Uno, dos, tres, el, skjulos. Yes. Ah, jeg kan også cuatro. Er det ikke fire? Jo. Okay, så kan jeg så ikke mere. Cinco, seis. Er det? Det er 4-5, og så kan jeg heller ikke rigtig. Oh. Er det en AI, er det der, tror jeg? Men han... Ja, der er en tilbage. Good dog. Så det du siger nu, for det er, at der er en hel game nu. En hel game, flot dansk. Et hel game uden...
En bladblæser. Det, det her, det kommer med en YouTube-video, kunne jeg høre på, når du sagde det på. Det gør det i hvert fald. Right, han står på bakken. Det kommer også med en YouTube-video, det her. Det kan, hvis du lige vil høre det, så. Okay, ja, vent, jeg sniper ham. Okay. Jeg ved ikke, om det rammer noget, det der, eller om de hopper ned. Det eneste, der rammer det der, det er mig. Ja, det er lidt spændende, det her nu. Han er skadet meget. Han er et HP, tror jeg. Ja. Du døde ikke, Nuffy. Havde han en bladblæser? Det havde han ikke. Jeg fik ikke kill. Let's go. Det er jo en teamindsats, skal du tænke på. Men ingen bladblæser, Nuffy. Det blæser vi på. Nej, det gør vi ikke. Vi skal have bladblæser. Men har vi egentlig ikke kun vundet, altså hvor jeg ikke er crashet? Jo. Og det er lidt uheldigt, for det er ikke en, hvor du crashet. Det optog jeg åbenbart ikke. Så vi har faktisk kun vundet i dag. Det er faktisk kun, vi har faktisk kun vundet. Ja, det er. Ja, jeg bare kører op. Skal jeg køre ham over? I er døde. Nej, nej. Lord så er det ikke AI's! Ja, det er AI's. Og det dem der! Nå, dem! Nå, det er... Nå. Jeg vidste, det er et andet... jeg snakker nogle helt andre. Ultimate Steve, det lyder pænt meget som en... Men ham det andet, det er ikke et AI navn. Nej. Jeg tror, det var dem her, var vi snakker om. Men det var hans teammate, så... Så enten var det to ekstremt dårlige spil. Det kan ikke have været én AI på hold, men det kan det vel ikke. Det er evolving? Jeg ved ikke. Her, jeg kaster et medkit. Skal du have et medkit? Ja, det er noget, så skal jeg have. Ligger oppe foran. Ja, jeg kan ikke køre mig selv, så mister så jeg det. Så holder jeg her. Jeg tror, det er bedre at løbe. Jeg tror ikke, det er godt op ad bakke alligevel. Det er meget bedre, det her. Men, det var den anden bøj. Oppe, ja. Big shot. Wait, her var ingen. Wait. Vent. Kommer nogen til det? Det er de andre. Han er cracked. Kom op. To mere. Oh shit! Der er også flere indenfor. Fuck the hell. Og de vil heller ikke fight. Eller de vil heller ikke i zonen, hedder det. Bare der var sådan en knap, hvor man sådan kunne dø. Nå, ja. Så. Men det ville måske også blive abused, når man var ude i zonen og sådan noget. Ja, jeg tror, jeg det vil. Controller player. Ja, muligvis. Uden sådan at vide med sikkerhed, så kunne det da godt være. Okay, det var en sådan controller player. Nej, men det er jo noget meget... Altså, den måde han... Hvem spikker du? Spikker du hende der med penge over? Ja. Yeah. Ja, for den måde han bevæger sig på. Det er sådan meget... Ja, det er, han er på controller. Ja, han bevæger sig ikke så meget op og ned. Nej, det meget lige til siden. Ja, han er 100% controller. Og han er bare forvirret, men han gjorde fandme ondt. Der er en, der er hvid. Det var ham her. Nå, var det... Fie Laversen. Ja, det var Fie-pigen. Jeg skal også, det er sin Fie-pigen. Jeg tror, der er to lander. Kommer en AIDS. Ej, det var ikke min brightest. Bias moment det der. Jeg tænker, hvorfor er der et æg? Det er den, der skal den og spise, så det er en af dem, der er skudt, som at springe i luften. Du er idiot. Ja, det var... Jeg ser bare et æg, og tænker, hey! Shiny! Ej, det var ikke... ikke min bias moment. Det er noget, man gerne. Det kan jeg da godt se. Der er en nok. Han stod stille lige pludselig. Dårlig timing. Okay, ja, han har skrællet ham der. Han double headshotted ham. Nu sidder han og drikker skjold. De rører for langt, de rører alt for langt. Fuck. Jeg var også en under mig. Du ved jo ikke, om der er flere derinde. Det er der ikke. Der er lige... Der er ikke nogen. Nej, det er bare mig, du kan lukke. Ja. Og kæft, du stinker nu. Men altså, sådan er det jo. Ja, det er ikke langt fra. Nej. Drag den anden. Han er ikke død. Wow, han er der bare en... Bygge med en bobler, jeg har ikke flere bedt. Han har cracked ham her. Han ældede sig selv ned og døde for all damage, så havde jeg set det. Jeg får ham ned. Jeg tror, jeg får ham ned der. Oh shit, jeg har stadig ikke været mat. Nu vil det ikke. Skøn det her. Den fra Sweaty. Svedig svin. Kommer og loot. Men så sidder vi bare stadig, det ved de bare ikke.
nok. Wow, shit! Nej, nu lige rebooter. Ind i min vogn, eller ind i min, mit hus. Ind i min boks, sidder det. Ikke et fucking hus, det her. Der er ingen mats. Der er flere mates her. Snakke her. Det er en stor. Nu er pumpen. Kan du komme væk? Yep. Nej, nej. Han har en stor pump. Men han er cracked. Han sidder inde i busken. Han... Der kommer der en mate også. Fik du ham der? Fik den ene, ja. Han er stadig derinde. Ja. Du kan bare hive i mig ind til han... Wait, oh fuck. Bare lidt lort. Det er måske bedre. Jeg kunne ikke call. Det var ikke så godt. Jeg bare skulle prøve at gå. Sygt nok, du har 9 kills. Jeg vil gerne se, hvor meget damage jeg har givet. Jeg har også givet en god chat. Nok ikke så meget som dig, men... Nej, jeg tror, du har givet mere end mig. Det er ikke tvivl om, men jeg tror ikke, du har givet sådan, så du skulle have haft 9 kills. Nej, det tror jeg ikke. Okay, du skal have noget... jeg vil ikke lige... Jeg går, jeg bare skal prøve at gå ned. Se. Den er ikke så langt med rebooten. No! Fuck, det er vel bygget noget på. That's a lot of damage. Bare en bedre pingo. Han er ekstra en bedre shotgun. Vi skal dog lige vente. Der er pixel. Super, er der flere minis? Jeg var lige beamet, altså. Så det er ikke meget, vi har set til... ja, der er to tilbage. Det er den der... ...gong ting der. Jamen, giv dig dem zone. Det er jo også bedre. Er de inde der? Nej, det er ikke helt. En ramt op! Nice. Det kan være, jeg bare skulle shoppe. Hvem er dem? Hvor meget ramte du? Ham der står deroppe allerede, ikke ham på flanken. Ham der, han har ramt pilen. Jeg tror kun det var 20. Ham den anden, han har ramt 90. Jeg sidder stuck. Jeg lyder bare chokke i hovedet på dem. Ej, I'm doing it. Det gør det også. Det gør det ikke. Ramt den 81. Noget ikke helt var nogen. Okay. Ramt 3. Men jeg er også bedre som low ground. Nok den ene. Jeg kommer ned. Løstede bare. Kæft, der er gode damage på min pump lige nu. Den anden, han er helt oppe i toppen. Ja, jeg er gået helt ned. Der er nogle minus. Kan du begynde at bare... slå det væk, måske? Nå, det kan jeg da godt. Ryger der. Kan han egentlig hoppe ned i puskunder til damage? Ja, det kan han ikke. Men det gør han ikke. Se lige, jeg fik det der fall damage kill der. Ellers var det endnu et 0 game. Det var 13 til kønne. Altså det er jo 6,5 i gennemsnit nu. Match stats, kan man ikke se derinde hvor meget? Damage to players i år. Ja, hvor meget er du? 2400. Ja, ja. Hvor meget har du? 305. Men det var så også inden rebooten, tænker jeg, at det var der, hvor jeg gav. Ja, det er rigtigt. Jeg skadede dem ikke efter min hul. Overskadede nok alligevel mit bedste... ...due game, det der. I den her sæson, jeg har fået. Der var god damage. Holy shit.